Der døde den. Det var tidligt. Stod du bare, du stod bare et eller andet sted, gjorde du ikke? Jo, stod bare nede bag. Mm. Prøv lige at sidde af som pilot. Så jeg bare til. Jeg sidder nu, prøv at starte op. Ja. Jeg ved den igen. Jeg tror, du har kunnet fælde den hele dag, eller hvad?